filmer. Hold da kæft. Like a camera. Could you stop, please? You're killing us. Just to give a progress. Er det vi skal have i morgen? Jeg tror det. Men det kommer til at gå. Hvor får vi fat i det? Er der champagne? Jeg ved ikke, om det smager lort, men... Det smager faktisk godt. Noget, der er altså en bestemt slags. Men så kan du købe det, men det er jo mere fuld. Vi kan også købe lidt af andet, så. Ja. En champagne og så lidt af det andet. Men det er jer, der betaler. Så lidt af det. Seriøst? Seriøst, nej. Enten så står han bare sådan helt stille. Eller som om han filmer. Men så... Vi skal i hvert fald ikke have vin. Okay. Det smager af mor. En gammel hand. Jeg fandt den lige. Jeg kan ikke spille. Der. Nej, søvnløs. Jeg skal lige høre det. Jeg skal lige høre det. Er det? Ja, det er den. Ja, nu skal jeg vise dig noget. Nå. Så lad noget smule op. Kan du det? Hvad? Nå, nu er der 21%. Det tror jeg. Nå. Gå ind på YouTube. Jeg står stadig og filmer, ikke? Jeg er fucking ked. Der er vi, ja. Der er vi, ja. Der er vi, ja. Kom. Gå ind på Facebook først. Nej, gå ind på YouTube først. Hvor fanden?